Dette er en model over det økonomiske kredsløb. Hvis der er udgangspunkt i en virksomhed, har virksomheden så haft brug for at tage et lån for at f.eks. at kunne starte op, og det kan de tage i den finansielle sektor. Når virksomheden så er oppe at køre, så har de brug for noget arbejdskraft, der kommer fra husholdningen. Arbejdskraften skal så have betalt løn af virksomheden. Husholdningen og arbejdskraften skal så betale skatter af lønnen til den offentlige sektor, hvorefter den offentlige sektor så kan opspare pengene i den finansielle sektor via indlån. Hvis vi kigger på den offentlige sektor, kan vi se, at de kan tage lån over i den finansielle sektor, altså banken, for på den måde at kunne finansiere for eksempel overførselsindkomster og løn til husholdningen. Ja. Og de penge husholdningen så tjener, kan de bruge som forbrug ude i virksomhederne, og de penge virksomhederne så tjener, kan de spare op i den finansielle sektor igen. På tværs kan man så se, at husholdningen kan tage lån op i den finansielle sektor, og samtidig kan de også opspare deres penge i den finansielle sektor. Og på den anden led kan vi så se, at virksomhederne skal betale skat til den offentlige sektor. Og modsatte vej kan vi se, at den offentlige sektor så derefter kan gå ud i virksomhederne og købe varer til offentlig forbrug. Og imellem virksomheder og udlandet, der sker import og eksport af forskellige råvarer og maskiner. Og imellem husholdninger og udlandet, der sker der import af forbrugernes varer.